Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg skal på fotoshoot i dag, så jeg skal lige have spært min hund ind. Men jeg vil ikke lukke ind i det der lille bur der, når det er så mange timer, vi snakker om. Så vil jeg gerne, at vi... så har jeg nemlig en tendens, eller så har jeg noget, jeg kan sætte op, så kan jeg lige gøre sådan, at hun er spært inde her. Og så lukker jeg lige noget af foran døren, så hun ikke skal stå og knæve i det også. Og så har hun hele det område her, som hun kan gå og lege på. Og det tror jeg nemlig bliver skide godt. Fordi så kan hun, så har hun plads at boldre sig på, og plads og muscle med, og så laver jeg nogle håndklæder, og nogle tæpper, og sådan et, og så putter jeg godbidder deri, og så har hun noget til at gå og hygge sig med. Så har jeg også en bold og et æg og sådan noget, som hun skal gå og chatte lidt til og sådan noget, for at få tingene ud af. Og så putter jeg godbidder i alt det, og så har hun noget for dagen til at gå med, mens hun er herhjemme. Og så skal jeg på fotoshoot med en, der hedder Anja. Jeg ved ikke, om Anja hun er klar på, at jeg laver det her, men nu har jeg startet noget op, så må vi se, hvordan det går. Jeg skal mødes med hende kl. 11 op i hendes by, og så må vi se, om hun er klar på, at jeg videoer det her. Og hvis ikke, så lader jeg bare være, så stopper den bare der, og så siger jeg, hey, nu ved jeg, hvordan jeg lukker min hund ind. Og så skal jeg nok vise jer, hvordan det ser ud, når jeg tager hjem fra. Men jeg har lidt ting, der skal pakkes. Jeg har lidt hund, der skal gøres klar. Jeg har faktisk en halv time til det. Jeg har 50 minutter til det. Så yes, jeg er den, der er smuttet. Eller, jeg er ikke smuttet, men jeg går i gang med det der, og jeg har noget udstyr, der skal pakkes ned også. Få noget lys frem. Fordi vi skal i skoven, og så har jeg en idé. Hvis hun har en terrasse med noget træ, så har hun en badekar, jeg har spurgt efter, fordi vi var godt nok nede og tage nogle billeder nede ved Aalborg Friluftbad. Der var vi nede og tage nogle billeder sammen med en, der hed Ivan. Der havde jeg en idé, men der var vi på vej hjem, og hun havde datter med, mand med, og håndklæde, og det manglede vi osv., så der var sådan nogle... Ja. Så nu prøver vi den her gang, der har hun badekar, jeg vil prøve at se, om jeg kan få det til at fungere, fordi jeg har en idé, så det vil jeg lige prøve. Men... Nu starter vi lige med at få gjort klar til at tage hjemmefra. En ting ad gangen. Sådan. Jeg har fået sat muren op her rundt der. Og jeg har fået sat tre stykker på, som bliver sat på derude. Jeg har sørget for, at hendes mad og vand kan hun stadigvæk komme til ved, at hun ikke skubber til lågen eller et eller andet. Og så har jeg lavet nogle godbidder til hende herovre. Og vi tager lige det tæppe her, og så lægger vi det. Fordi... Jeg gider ikke at putte dem i, mens jeg går med det, fordi så ryster det bare ud over det hele. Det bliver noget værd. Og så har jeg lavet sådan en kugle her med nogle godbidder i, som jeg lægger herinde. Sådan der. Og så tager vi den anden. Det er min nøgler, der rasler. Det beklager jeg selvfølgelig mange gange. Og så tager vi den her, som er et æg, man skal tilte rundt med. Og så vælter godbidderne ud. Og den ligger vi også herinde. Sådan. Vi har to håndklæder også, hvor jeg har lagt godbidder i. Det er de her to. Og så den der kasse, der skal lige derom på. Jeg har en godbid mere nede i kassen, jeg skal have ud derfra. Det er nær glemt. Nær glemt. Så det jeg så plejer at gøre, hun siger, det er jo pænt venter. Det jeg så plejer at gøre, det er, at jeg tager den her, lægger den her ind. Og der er simpelthen, den er foldet sammen, og så lagt godbidder i. Og den her, den lægger vi så herinde. Sådan der. Og så tager vi godbidderne herfra. Ja. Og så får vi lige dem drysset ud over her. Sådan der. Og så skal de bare ned i tæppet. Så man har lidt at gå efter. Sådan der. Man kunne have lagt nogen i der også, men... Det har jeg valgt ikke gøre i dag. Stakkels wuff. Og så plejer jeg at tage sådan en her. Det er den der. De lugter forfærdelige. Men hunden er de helt vilde med det. Det er... Jeg skal se om jeg overhovedet kan få den her pose åbent. Det kan jeg se, ikke? Det er oksindvold. Yep. Sexet. Nej, det er nok ikke, men... Hun er helt vild med det. Det gør hende fibrilsk, når det er. Det er sådan en helt crazy dog. Den tager jeg så og lægger ud i hendes madskål, under hendes mad, så hun skal grave lidt efter den. Sådan der.
den ikke er nem at fange. Og så ned i bunden der. Så. Og det lugter forfærdeligt på fingrene, hvis man er sart. Godt, og så den her ind på hylden. Og der står hunden pænt og venter udenfor. Ej, jeg vil tage den. Den er tungere. Den er ikke designet til en hånds føring, den der. Godt. Så den der, og den der til at underholde en lidt med. Der er samtidig, det giver en lidt ekstra, alt efter hvor længe jeg skal være væk. Men nu regner jeg ikke med det voldsomt længe i dag. Jeg skal lige have min kasket med, så vi ikke bliver solskold på toppen. Sådan der. Og så går vi herud. Skal lige have min sko på. Og så får hun ikke skal knæve det der dør og gummi og noget der, så gør vi sådan her. Sådan der. Så hun ikke kommer tæt, håber jeg. Og så tager vi hunden, og så bruger vi ordet. Kom så her, kom så her, kom så. Hun ved godt, hvad det her det går ud på, men hun giver bare ikke at tage sig sammen. Tag dig sammen, pigebarn. Tak, dygtig pige. Det var godt. Og så siger vi bare, søge. Yes. Er det godt? Okay. Hej hej. Farvel, Kirsten. Hun hører ingenting. Hun er så ligeglad. Hun er mere interesseret i det, der er herinde. Så det er godt. Så kan jeg jo godt tage afsted i god ro og mag. Jeg skal lige låse døren, og så er vi tyret. Jeg er lige kommet hjem. Og jeg har kun været afsted i en halv time. Cirka. Cirka 40 minutter. Så er jeg allerede færdig. Hvorfor er du allerede færdig? Så nu det skal du gå og hygge dig med længe, Kirsten. Ikke også? Din taske. Så hun er færdig der. Og hun er færdig herinde. Så nu kan jeg bare hælde sig sammen. Når den er væk færdig, hva'? Den har jeg ikke set på kuglen. Og kuglen ligger der. Og læg kuglen her. Jeg vil ikke kunne få den fri. Jo, den er tom. Nej, den er ikke tom. Der er lige en enkelt længe bag. En enkelt længe bag. Den kan jeg ikke komme ud af fra. Sådan der. Men det vil sige, at hun har ikke undersøgt den der bold der, fordi at der har været mad i, og sådan noget, det gider hun bare ikke. Der har hun simpelthen bare fået tippet, ikke også? Prøv lige at komme her. Prøv lige at kigge på den der. Hun bliver helt tosset, når hun får det her gudbier her på den her måde her. Hun bliver helt åndssvag. Men meningen er, at hun skal bruge sit hoved og sin næse, og så skulle hun, gerne blive træt, og så skulle hun gerne slappe af og sove. Men det gør hun tydeligvis ikke. Hun bliver bare gearet op. Hun bliver sådan helt åndssvag. Og jeg tror faktisk, jeg skulle have tændt møllen, inden jeg tog herfra. Men det har jeg ikke gjort. Prøv lige sø. Ja, der var en sådan lige smutte. Prøv lige sø. Kirsten, sø. Der var en enkelt godbid i, men faktisk så er det sådan nogle kyllingeting der. Så gider hun lige pludselig godt. Nej, det gider hun ikke. Jo, så gider hun godt. Hun gider ikke de der... Jeg har brugt den til mad nemlig på et tidspunkt. Nej, den gider hun ikke. Hun gider ikke mad. Hun er så kræsen, den hund. Vi gider kun godbidder. Og der går nogle...
Når jeg har gjort sådan noget her, så går der nogle dage, før jeg kan få hende til at spise almindelig mad igen. Se, hun er til ved at se strid. Så det får hun dagen til at gå med. Jeg skal heller ikke have for meget fart på din tørsk, fordi så kommer det ikke ud. Så ligger den lige i bunden. Stille og roligt. Men der er ikke rigtig noget stille og roligt i hendes verden, når hun først har fået det her. Hun bliver mystisk. Hun halser fuldstændig, så jeg tror, hun skal have noget drik, og så tror jeg, hun skal have noget luft. Den slog fejl i dag, fordi at jeg ikke huskede, at vi aftalte, at det skulle være søndag. Om søndagen, at vi gjorde det, fordi at hun kunne ikke om lørdagen. Så jeg stod op lørdag, og så bare... Og så har jeg gjort det der klar til den bitte wuff der, altså det er bare lige... Jeg tror simpelthen, det er det, vi lukker den på i dag. Det er ren hundeoplevelse. Jeg skal ikke på fotoshoot, det skal jeg først i morgen. Så yes... Øv for mig. Vi prøver igen i morgen. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.